Velkommen til mig, Black. Jeg har min seje Black nu. Kan du se her? Oh yeah. Men nu skal vi batch. Er I sikre på, at I er glade? Okay, nu er du klar til den her. Jeg skal lave mad. Jeg skal lave en rabø. Er I bange for den rab? Hurt. Du ser, hvem der vinder. Der. Nu skal vi tage... Jeg vinder. Ha? Hvordan du har aldrig fundet den? Skal vi bare lave en anden? Okay. Så nu dig! Nu skal vi bare lege lidt. Og jeg skal bare lige have noget. Kom også med ned. Ja, jeg er tilbage nu. Hvor er alle dem? Jeg skal lege. Piu, piu. Ja, jeg skal skyde dem der. Ha? Ja. Det var for sjovt. Jeg kommer også tilbage nu. Bye bye til my next video. Se her. Resten er her. Så har jeg dem her.